Goddag, goddag. Så er vi nået til den 12. juni 2017. Og for ikke så længe siden, der hørte jeg en lydbog af en gut, der hedder Larkin Rose, en amerikaner, som er meget kendt for at være en af de fremmeste anarkister i, ja, måske i verden. I hvert fald en af de mest kendte af de fremmeste. Og han har skrevet en bog, som jeg så lyttede til, som hedder The Most Dangerous Superstition in the World. Og det er selvfølgelig staten, han snakker om. Og det er det, han kommer ind på jo, selvfølgelig i en lang bog, ikke? Men det essentielle, det er, at tro på illusioner. At man har vendt sig til at acceptere noget som værende sandt, som ikke er sandt. Og denne illusion er vedblivende med at blive, dårligt formuleret, ikke, men den bliver til stadighed som en slags virus, der bliver hele tiden ført videre ned igennem generationerne. Og det bunder jo i, at børn, altså menneskebørn, er meget lang tid om at blive klar til at klare sig selv, så derfor er der rigtig god tid til, at alle mulige forkvaklede forestillinger fra forældre kan få rodfæste i børn. Vi vil ikke have den verden, vi har, hvis ikke børn var udsat for sådan en lang barndom. Og derfor får det lov at overleve. Når først, altså de første år af et barns liv er så vigtigt for dets udvikling. Selvfølgelig kan man, altså jeg selv, forbedre min filosofi, om man så må sige, inden for de sidste 5-10 år, ikke? Hold til venstre. Og det betyder jo ikke, at fordi man har lært noget i barndom, betyder det ikke, at man kan ændre indstilling til, hvis man har en grundlæggende filosofisk indstilling til tingene. Og det har jeg egentlig altid haft, uden jeg egentlig vidste det, men da jeg først ligesom tager fat i at sige, ja, det, nu graver jeg faktisk lidt tilbage i min barndom og ungdom, og de ting, jeg gjorde tanker omkring dengang, som måske bare er blevet skrinlagt, fordi det har jeg jo nok ikke styr på, det er bare lille mig, jeg ved jo ikke noget, den store masse af mennesker, det er dem, der ved det. Og det er netop den der forklejnelse af egen individualitet, at du er herskeren i dit eget liv, ikke fordi jeg er vild med ordet hersker, men du er din egen stat, du er din egen entitet. Fordi der er nogen, der ligner dig, så har du ikke nogen forpligtelser over for dem. Det har du ikke. De vil selvfølgelig gerne indpode i dig, at det har du, fordi det kan de bruge til noget, ikke? Alle vil gerne bruge værktøjer som skyld og skam og du ved, moral og etik og du ved, trusler og alt muligt, for at få folk til at miste deres individualitet, ikke? Sådan så de bliver komme over en gruppetankegang. Og det er netop det, som psykopaterne elsker. Det er at få folk til at klistre sig fast i en gruppetankegang, fordi det afvæbner deres de udsletter deres individualitet, og så bliver de en slave af gruppen. Men den gruppe, den eksisterer slet ikke. Det er netop derfor, den er så afvæbnende, fordi der er ikke nogen, der ved, hvad det er. Og de ved ikke, hvad det er, netop fordi det ikke eksisterer. Men så er det netop, at psykopaten går ind og siger, sidder og venter på, at de her afvæbnede, samvittighedsfulde mennesker, sidder og venter på, at nogen skal gøre noget. Fordi de kan jo ikke være især at gøre noget, fordi så er de jo individualister. Så de skal vente på, at gruppen gør noget, men gruppen eksisterer ikke. Så der er ikke nogen, der kan gøre noget. Og det elsker psykopaten. Det er derfor, at staten og lignende, hvad skal vi sige, kultskabelser, de altid pounder løs på kollektivisme. Ikke? Det er fællesskabet, det er vores, det er alle sammen, det er, du ved, samfundet, det er, altså alt det her. Ikke? Fordi de ved, at etiske mennesker, de bliver afvæbnet
af. Fordi de ved, at de hver især så ikke vil tage noget ansvar. De venter på, at gruppen skal gøre noget, men gruppen kan ikke gøre noget, for den eksisterer ikke. Der er kun de individualister, som lige pludselig er blevet overbevist om, at de er en gruppe. Fortsæt ind på motorvejen. Så det eneste, der kan gøre noget, det er en individualist. Og så kommer psykopaten, som ikke har nogen samvittighed, men som elsker de der afvæbnede kollektiver, ikke? Så kommer de og siger, jamen, jeg skal nok, nu skal jeg nok tage beslutningerne her, fordi nogen skal jo, altså, så sidder vi jo bare klogere, ikke? Og så har, det var dejligt, så ved vi jo, hvad gruppen skal, tænker alle de her etiske mennesker, ikke? Og psykopaten knider sig i hænderne og siger, nå, men nu skal jeg da sørge for, at jeg får det, som jeg vil have det, ikke? Fordi der er jo ikke noget, hvad der er noget rigtigt og forkert, fordi det er hele tiden gruppen. Så psykopaten bliver ved med at sige, jamen, det er jo gruppen, og vi er fælles om det her, og vi har besluttet, og vi skal, og vi skal tænke på hinanden, og vi skal støtte på hinanden, vi skal arbejde for fællesskabet, og så videre. Alt det der paroler, som du har hørt så mange gange, fra alle diktatorer, fra alle manipulatorer, osv., osv. Og det findes alle steder. Alle steder. I familien, i religionen, i parforhold, i alle relationer, i venskaber, i firmaer, og du ved, det er alle steder, ikke? Kan man proppe folk ind i en kollektiv mentalitet, så har man krammet på dem, ikke? Det er det, det drejer sig om. Folk kan ikke manipuleres, hvis de ser sig selv som det vigtigste entitet i verden. Og så kommer du, så kan du sagtens, når du sidder og tænker, så kan du sagtens høre, at kritikeren kommer, nå, du tror nok, du er verdenshersker, hva? Du tror nok, du er bedre end alle andre, hva? Det er netop det, at de der små kollektive slaver, de begynder at lave det, der hedder slave on slave action. Det vil sige, så begynder de at pille hinanden ned, for at sikre, at der ikke er nogen, der strider ud og bliver individualister i den der gruppe, ikke? De angriber hinanden. Staten, dem der har magten, behøver ikke gøre noget. Alle slaverne i systemet, de angriber hinanden og holder hinanden nede. Det er skidesmart, mand, ikke? Det er ligesom de her, altså metaforen, hvis du har en krebs i en spand, så kan den selv kravle op, fordi den er ikke hæmmet af noget. Men har du 20 krebs i en spand, så er der ikke nogen af dem, der kan kravle op, fordi de trækker hinanden ned, fordi de vil sammen gerne op, og så trækker de hele tiden hinanden ned, ikke? Og det er et meget godt billede på, hvad jeg har brugt et andet eksempel med aberne og bananen, og bananerne, hvor man har lavet forsøg med nogle aber, og så en stige, og så en banan, der hænger op i loftet, og så får aberne selvfølgelig lyst til at kravle op og få fat i bananen, men lige så snart de kravler op og skal have fat i bananen, så bliver de sprinklet med vand, og så kravler de ned igen. De hader åbenbart vand, ikke? Og til sidst så gør de det, at de angriber hinanden. Så snart der er en, der får lyst til at kravle op i stigen, så angriber de andre den der abe, der vil af fat i bananen, ikke? Og så begyndte de at gøre det, de pillede efterhånden de aber ud, der havde, hvad hedder det, prøvet det med sprinkleren og sat en ny abe ind, og den nye abe, den gik selvfølgelig efter af bananen, og de andre aber piller den ned, ikke? Indtil der kun var nye aber til stede, som aldrig nogensinde havde prøvet og blive sprinklet. Fordi til sidst så var det jo, det behøvede ikke at sprinkle længere. De angreb bare hinanden, inden de kom op af stigen. I forventning om, at de blev sprinklet selvfølgelig. Men det var ikke nødvendigt at sprinkle længere, fordi de nåede aldrig at komme op af stigen. Og til sidst var der kun nye aber tilbage. Der var ikke nogen af de gamle, der havde prøvet at blive sprinklet. Så de blev bare ved med at sørge for, at der ikke var nogen aber, der kravlede op i den her stige. Der var ikke nogen, der åbenbart vidste, hvorfor de havde bare lært at angribe hinanden, ikke? Og det er det billede på, hvad samfundet er. Det er det, man kalder samfundet. Dem, der er ramt af den her gruppementalitet og gruppetankegang. Langt de fleste af de mennesker, og jeg vil gætte på, at det er det samme antal, som Milgrams eksperiment har vist, til enhver tid vil slå et andet menneske ihjel, hvis der er en eller anden hvid kilde, der siger, at du skal gøre det, og jeg tager konsekvenserne af. Det er det samme antal, vil jeg tro, som til enhver tid vil angribe de andre og sige, du skal bare gøre ret, ikke? Jeg har for et tid siden havde et problem med min lygte, med den ene lygte på bilen, som ikke kunne lyse, eller det ene bremselys, var gået i stykker, ikke? Og der er nogen, der bare ikke kan lade være med at køre op på siden af en og sige, hey, du, er du klar over, at dit bremselys der, altså, du følger ikke retningslinjerne, vel? Du kan jo komme i klemme. Jeg er en del af den her gruppe, som hedder bilister, og jeg skal jo sørge for, at du ved, altså, hvorfor kan hun ikke være ligeglad, eller han,
hvis det er en han. Vær dog ligeglad med, hvad andre gør, ikke? Hvis det er en eller anden, der kører ned ad en ensrettet gade, selvfølgelig hvis de er til fare for sig selv, så er det måske en idé at, du ved, altså selvfølgelig er der nogle andre aspekter i det også, men der er en eller anden bagatelgrænse i stedet, hvor folk, som bare har en eller anden nævnyttig lyst til at fortælle andre i en eller anden gruppe, at nu skal de følge de her regler. Og det stemmer alt sammen fra en opgivelse af egen individualisme, og dermed den opfattelse, at ingen andre har nogen individuel person, individuel personlighed. Så derfor skal jeg lige lave en hurtig manøvre her. Sådan. skal man nogle gange. Så mister alle mennesker i den gruppe, udover dem, der selvfølgelig har taget magten i den, ikke? De mister evnen til at tænke selv. Det eneste, de kan se, det er, passer jeg selv og alle andre ind i den norm, som er blevet fastsat? Og det er jo netop, de normer er jo ikke blevet fastsat af medlemmerne i gruppen. De er fastsat af de psykopater, der gerne vil have lov at udnytte gruppen. Ikke? Prøv at lægge mærke til, det er altid noget, men om, så skal psykopaten skal jo have nogle penge, ikke? Og så skal de, du ved, så skal de have en militær, og de skal have et stort kongeslot, ikke? Læg mærke til, at præstegården i en landsby er altid langt den fedeste gård af dem alle sammen, og det var den, der lavede mindst, det var præsten. Han sad bare på sin flade røv og læste Bibelen, eller stod og brægede i en tønde hver søndag, ikke? Men altså, det er jo altså lederen af gruppen, ikke? De skal jo have, altså, ellers så bliver Gud nok fred, ikke? Eller så bliver din hersker nok fred, eller altså alt det der pis, ikke? Som vi har hørt så mange gange. Og det er alt sammen bare en illusion. Der findes ikke noget, der hedder samfundet. Der findes ikke, staten findes ikke. Der findes kun de mennesker, som er blevet overbevist om, at den eksisterer. Og som render rundt og opfører sig, som om den gør, ikke? Som om der lige pludselig er opstået en ret. De har ret til at gøre nogle bestemte ting, som de ellers til enhver tid vil undgå at gøre i andre situationer, ikke? Men lige så snart de får den der kasket på, eller kommer ind i den der illusion, bing, så må de lige pludselig have alt muligt, som man ellers ikke må. Og det mest latterlige er jo, altså en politiker, eller en politimand, eller en soldat, altså lige så snart de tager deres klunds af, deres stykker stof, der har en bestemt farve, så snart de tager det af, så må de lige pludselig ikke gøre det længere, som de måtte for 2 minutter siden. Så må de ikke slå folk ihjel længere. Det må de godt, når de har tøjet på. Altså, når politimanden tager sit tøj af og kører hjem til konen, så må han ikke begynde at arrestere nogen derude, vel? Det må han godt, når han tager det der tøj på. Og det er fuldstændig latterligt. Altså, det er lige så latterligt som en eller anden, du ved, Inka-befolkning, der tilbærer en eller anden, du ved, gecko-gud eller sådan noget, ikke? Det er lige så latterligt, at den her gecko har en eller anden særlig kraft, og den her mand eller dame med det her blå tøj på har en eller anden særlig ret, som andre ikke må gøre, ikke? Tværtimod, så skal de faktisk gøre det, hvorimod andre ikke må gøre det. Og det er fuldstændig tåbeligt. Det er fuldstændig sindssygt. Fuldstændig sindssygt, ikke? Og det kommer alt sammen tilbage til den her opgivelse af individet. Og det er jo ikke så mærkeligt, at staten har så kæmpe interesser i at få fat i børn så tidligt som overhovedet muligt, så de kan ødelægge enhver tilløb til at blive individualist. Det skal vi satanede med at have undermineret. Det kan da. Altså, og det gør man da netop ved at tage en masse børn og stimle dem sammen og så have meget få voksne. Ikke? Børnene er samfundet, og læreren er lederen, er herskeren, er staten, er, du ved, parlamentet, som har nogle særlige beføjelser, ikke? Altså, de må godt vælge, hvornår de vil tale. Men børnene skal tige stille og række fingrene op, når de skal tale. Læreren skal ikke række fingrene op, når hun eller han vil tale, vel? Læreren må straffe og sige, nå, men nu er det ikke opført orden, nu må du komme ud for døren, ikke? Altså, børnene kan ikke straffe læreren, vel? Fordi de er jo de små slaver i det der. Altså, de har jo ikke nogen rettigheder, vel? Så alt, hvad verden er blevet, det er en destruktion af individualisme.
sådan at psykopaterne kan bevare magten over folk. Psykopater er ikke lykkelige mennesker. De er syge mennesker. De har ikke den lykkefølelse, som etiske mennesker har, fordi etik er fundamentet for lykke. Hvis ikke du er et etisk menneske, så er du ikke lykkelig. Og psykopater er per definition ikke etiske mennesker, fordi de ejer ikke muligheden for at have sympati for andre mennesker. Og det er fundamentet for at handle etisk i det hele taget, ikke? Så psykopater er ikke lykkelige. De kan bare ikke lade være. De kan bare ikke lade være. Det ligger i dem. Problemet er bare, at i sådan et kollektiv, der er der ikke nogen persontype, der passer bedre ind til at manipulere og håndtere sådan en gruppe af afvæbnede etiske mennesker, empatiske mennesker, som en psykopat gør. Det er som at give, du ved, nøglen til hønsehuset til ræven, ikke? Det er virkelig at sælge sin sjæl til djævlen nærmest, ikke? I håb om, at djævlen skal redde dit liv, ikke? Som en dårlig metafor. Jeg bryder mig ikke om helt djævle og gud mentaliteten der, men lad det blive det. Og det er bare det, der er... Det er sådan, jeg ser... Og jeg synes, jeg har argumenteret nogenlunde for, at det er det, der er problemet i verden generelt. Det er den kamp, der for evigt, for altid har fundet sted, ikke? Og altså, behovet for at være en gruppe, eller tilknytte sig en gruppe, kommer jo værligt fra overlevelsesmekanismer i grupper af mennesker langt tilbage i udviklingen, ikke? Og det at være en gruppe, altså alt andet lige, var en fordel frem for at rende rundt alene og skulle fange mammutter, ikke? Altså, kunne man samarbejde om at finde byttet, og kvinder havde brug for mænd og andre kvinder til at passe på børn, og gruppen var fundamentet for overlevelse, ikke? Og det kommer så til rodfæste nu, hvor vi så har de her enorme monstrositeter af nogle stater, som er så destruktive, ikke? Fordi det er alt sammen, det er alle psykopaterne, der tiltrækkes af sådan en businessmodel, ikke? Altså, free evil og slaverne betaler, ikke? Så, det var hvad jeg havde at sige i dag. Vi ses næste gang.